Hej, Søren Reif her. Jeg sidder med den her lille boks, som er et MIDI-interface, der kan kontrollere min Revival Drive. Det betyder, at jeg kan styre alle hovedfunktionerne på min Revival Drive via den her og via en boks, som sender program changes til den her. Jeg kan tænde og slukke for overdriven, jeg kan skifte mellem de to kanaler, jeg kan tænde for midboostet, og jeg kan neutralisere den blend-setting, jeg har sat på min Revival Drive. Den er lavet af Peter Kosek, som er en af mine venner, så det er min disclaimer, som det hedder i moderne YouTube-sprog. Den er super nem at bruge MIDI ind, og så skal du vælge MIDI-kanalen, og så er den super hurtig at programmere. Lad os se, hvordan den virker med pedalbræt. Okay, som du kan se, så har jeg placeret den her i mit board. Jeg har forbundet til Revival Drive med en ganske almindelig standard TRS-kabel. Jeg har forbundet til min G2 med et standard MIDI-kabel, som kører gennem mine forskellige Strymons. Og så har jeg forbundet til strømforsyning med et standard 9 volt. Her, du kan også få en version, hvor strømstikket sidder på siden. Jeg har valgt det her, så fylder det mindst muligt. Allerførst gang, du sætter boksen til, skal du vælge, hvilken MIDI-kanal den skal modtage på. Og det gør du ved at holde de her to knapper, der er hernede, samtidig ryger du i MIDI-mode. Holder dem nede 2-3 sekunder, når du giver slip, så begynder de at blinke. Og lige nu, så viser den faktisk, at den er på MIDI-kanal 2. Hvis jeg nu trykker der, så kommer den til at vise, at den er på MIDI-kanal 1. Der er sådan en fin lille diagram, så du kan vælge med alle de forskellige 16 MIDI-kanaler, den kan modtage på. Og når den er her, så viser den, at den er i MIDI-kanal 1, og det passer meget rigtig godt. Så nu skal jeg bare ud af MIDI-mode, og det gør jeg så ved at holde den her knap nede, indtil den begynder at blinke igen. Når den lyser sådan kontinuerligt, så er det fordi, den er i play-mode, eller altså du kan bruge den. Nu skal vi jo først lige have lavet nogle programmer, og det kommer vi til ved at holde de her to knapper ned samtidig. Så er den i edit mode, holder den igen ned i de der 2-3 sekunder, så begynder den at blinke. Så vælger jeg det her preset her. Lige nu siger den, der er ikke noget som helst, der er valgt. Jeg vil gerne tænde for min Revival Drive her on. Du kan se, lige nu er min Revival Drive off. Så jeg trykker der, så kommer den sjovt nok til at være on her, off og on. Og jeg skal ikke save noget, jeg skal ikke store noget, det er fuldstændig ligesom med G2'eren, når jeg vælger et preset, siger, hvad er det, jeg vil gøre her, videre til den næste, så gemmer den og husker automatisk. Hvis jeg nu går videre til næste program her, siger det her program, der vil jeg gerne have, at den skal være on, det er den allerede der, så vil jeg gerne have, at blend overriden skal være på, og så vil jeg gerne have, at midboostet også er på. Så er det der, går tilbage til det her preset, kan se on, går op til det her, så er de her funktioner, jeg lige har valgt på, så går over til det her preset. Sådan er der slet ikke noget lige nu, så jeg vil gerne have den on, og jeg vil gerne have blend override på. Og så går jeg over til det her preset og siger, jeg vil gerne have den on, jeg vil også gerne have midboostet, jeg vil gerne have blend. Faktisk vil jeg også gerne skifte til den anden kanal. Så når jeg trykker her, så skifter den over til wave rectifieren i stedet for silicon rectifieren. Trykker her, så er vi tilbage på silicon siden, og her så er vi der. Når jeg er færdig og synes, nu har jeg lavet de settings til at passe til de forskellige programmer, jeg gerne vil have, så holder jeg en vilkårlig knap nede et par sekunder, indtil den lige blinker igen, så viser den, at jeg har modtaget det. Og så er jeg ude af edit mode. Så er den faktisk klar til at blive brugt. Jeps, som du kan se, en meget enkel løsning, som er nem at programmere, og som løser rigtig mange problemer, i hvert fald for sent som mig, der har den her MIDI-controller, og så gerne vil have adgang til en masse funktioner på én gang. Hvis du synes, sådan nogle udsendelser eller sådan nogle filmvideoer som dem her er interessante, så vil jeg blive helt vildt glad, hvis jeg kunne lokke dig til at abonnere. Det betyder rigtig, rigtig meget. Og jeg vil også synes, det var super fedt, hvis du gad kommentere, fordi det er dejligt med noget inspiration, og det er dejligt med noget interaktion. Så det vil jeg også sætte stor pris på. Og så indtil næste gang, så håber jeg bare, at du har det helt fantastisk. Hej så længe herfra!